Det regner udenfor. Det stormer. Træerne vælter. Og det har regnet i en måned. Juli har været den værste sommermåned nogensinde. Og august har godt nok heller ikke været bedre indtil videre, hva'? Nej, vel Balu. I dag bliver det simpelthen en hyggevlog med jer. Vi skal nå en masse ting, og det bliver kun indenfor. Her om et par uger har Jasmin og jeg været gift i 4 år. Og det betyder altså også, at vi inden længe skal begynde at overveje, om vi skal have børn. Inden jeg 100% beslutter mig, så synes jeg, at jeg har brug for at se lidt på, hvordan vores børn egentlig kommer til at se ud. Og det kan man heldigvis tjekke i dag, på grund af, at der er en masse smarte AI's derude jo. Jeg tror faktisk, vi har prøvet det en gang før, men dengang var AI-teknologien ikke god nok. Den var ikke god, så i dag prøver vi igen. Så bliv hængende, fordi senere kommer vi til at finde ud af, hvordan Jasmins og mine børn kommer til at se ud. Det her, det er simpelthen vores stue. Spørg. Og Jasmin og jeg har aftalt, at i december 2023 vil vi gerne lave en færdig house-tour til jer. Det vil altså sige, at vi de næste måneder skal give den fuldstændig gas med huset og komme på plads, og vi hænger os selv op på det. Noget vi er træt af, det er vores stue lige nu. Vi har allerede brainstormet lidt på, hvad der skal ændres. Vi tænker blandt andet, at der skal være en reol her. Så tænker vi, at der skal være sådan en oliepejs, som står sådan her omkring. En biopejs. Åh ja, en biopejs. Og så tror jeg også, vi tænker, at vi skal have en ny lampe, ikke også? Rigtigt. Vi har fundet en virkelig flot reol, som vi tænker vil passe rigtig godt ind i vores stue. Vi synes, den er rigtig flot, den her. Men Mika, vi skal jo lige finde ud af, om den overhovedet passer ind i vores stue i forhold til mål. Altså, den er 1,80 høj, og jeg er 1,80 høj, så den går hertil. Hvor lang var den bred? Den var 95 cm bred. Det er helt perfekt. Ja, og så vil jeg nok rykke den lidt den her vej. Sådan ja, her. Det er meget godt. Godt. Super. Den tager vi. Den tager vi. Okay, vi har bestilt en pejs nu, og vi endte med den her, som bare sådan står af sig selv, og man kan bare flytte rundt på den. Og så har vi bestilt min drømmelampe hjem nogensinde. Jeg har drømt om den her lampe i måske 1,5 år. Altså, det er jo et kunstværk, det her. Ja. Altså, vi må se, hvordan den kommer til at se ud, når den står i det her hjørne, uden krukken, lampen og kurven. Og så måske skal der være nogle spejl af en eller anden art eller noget kunst. Så kommer vi i hvert fald lidt videre med stuen. Åh, men jeg bliver helt træt. Vi har bestilt 2 salater fra WeDo. Vi spiser faktisk sygt ofte salater fra WeDo. Men det er mest fordi, at vi kan ikke få leveret salater fra særlig mange andre steder, der hvor vi bor. Så har vi det her. Hey, jeg afbryder lige videoen her, for jeg vil gerne fortælle jer hurtigt om, at Morten Mønster, Tobias og jeg, vi tager på efterårstur. Vi tager rundt og spiller i hele Danmark, og I kan se stederne her. Vi synger sange, laver konkurrencer og andre løjer, og så slutter vi af med meet and greet, så kom dog lige og mød os. Du kan købe billet på godshow.dk. Videre i videoen. Hvad sker der? Der kommer en mand og leverer alle de her kasser, så siger jeg sådan, hej. Så siger han, et stykke biopejs. Vi har bestilt den for et par timer siden. Det er den hurtigste levering, jeg har oplevet i mit liv. Altså, han har selv kørt ud med det, tror jeg. Jeg ved ikke, om sådan, hans lager er tæt på os eller et eller andet, men det her, det er altså shocking. Jamen altså, lad os sætte vores biopejs op og se, hvordan den ser ud. Hold da op. Den er så flot, hva'? Hvordan skal vi stå den her? Altså, er det en random ting, vi har købt til vores stue? Nej, nej, det er hygge. Nå, men ja. Den skal vi altså lige teste i aften. Nu er sandhedens team kommet. Skal Mika og jeg have børn sammen? Om vi skal have børn sammen? Ja. Så hvis børnene bliver grimme, så vil du ikke have børn? Nej, det gider jeg da ikke. Så finder jeg da bare en anden. Ej, for sjov, ikke også? Det, der sker, det er, at vi har betalt for en AI, som kan blande billeder sammen og lave et helt nyt menneske ud af vores ansigter. Og vise præcis, hvordan vores baby kommer til at se ud. Jeg stoler 100% på den her app. Du har betalt hvor meget for den her? Jeg tror, det koster 89 kroner om ugen, og lige nu har den trukket 89 kroner. Om ugen? Ja, men jeg afmelder det igen, efter vi har købt det her. Du glemmer det så meget, og så betaler vi for det der resten af vores liv. Ja, resten af vores liv. Generate my photos. Upload your selfies. Så det, vi gør, det er, at vi siger Jasmin her. Ja. Siger vi mig. Det er 8 billeder, vi tilføjer. Okay. Vi starter med en pige. Vi siger pige. Ja. Continue. Okay. Ah. Pick a model image. Vi vælger babyen i den lyserøde dragt. Ja. Åh, jeg dør. Er I klar til at se, hvordan mig og Jasmin ser ud blandet sammen i en baby? Må jeg trække? Ja. Are you freaking kidding me? 18 minutter? 18 minutter? Så arbejder den lige på det. Men så ved man også, at den sikkert er rigtig god, fordi den skal mixe de der billeder i 18 minutter, ikke? Eller sådan rigtig dårlig, fordi den ikke kan gøre det på sådan 10 sekunder. Lad os se. Your photos are ready. Det er 6 billeder, vi får. Er I klar? Take a look. What? Kan
man gøre noget? Er det os? Jeg tror, det er, jeg skal gøre noget. Det her føler jeg er så ægte. Jeg føler, jeg kan se mig i den der baby. Ja, præcis. Ej, det er altså også lidt dig. Sidste? Ja, som lille. Ej, men altså, det er de der øjne der, ikke? Det der, synes jeg godt kan ligne lidt. Altså, hvad synes I om det her? Jeg synes, det er den sødeste baby i hele universet, men Men jeg ved ikke, hvor meget det ligner os. Nej, ved du hvad? Jasmin, vi prøver en anden model. Vi skal prøve et barn. Det tror jeg også er bedre, sådan en lidt ældre person. Ja, så kan man mere se os i ansigtet sikkert. Vi prøver. 3 minutter kun. Nå. Den har genereret vores, ikke babybilleder, børnebilleder. Er du klar? 3, 2, 1. Hvorfor er det her babyer? Vi bad om et barn. Det her er der babybilleder. Er du også lidt skuffet? Nå! Creepy mund alligevel. Ej, ja, hvad er det? Er det tænder? Jeg tror, det er tænder. Der er noget dig. Eller er det mig? Jeg synes ikke, der er så meget dig. Okay, den sidste, der er et tilbage, Mika. Kom så. Det er mig. Det er jo igen dig. Men det er meget dig. Det er meget mig. Hvor, altså, er det bare fordi, dine gener tager over, eller hvad? Ja, det tror jeg. Nå nej, selvfølgelig, den tager dig, fordi vi har valgt en pige. Vi skal vælge dreng nu. Nå ja. Okay. Vi vælger dreng nu. 3 minutter igen. Mika, de her billeder. Altså, det her ligner dig på en prik. Det er sidste forsøg, det her. 3, 2, 1. Ah! Det er din bryn. Det er din bryn. Og din venstre side af ansigtet. Din næse. Næsen er helt også lidt skæv. Det er den samme næse, jo. De har lavet min skæve næse. Men jeg føler, er det dine læber? Ja, lidt. Det mærkeligste. Kan du se, hvad de gør med øjnene? Det ene øje er jo dit. Det venstre er mit, næsten. Ej, det er også lidt fedt. Ej. Det kunne være så smukt, hvis vi fik et barn, der havde det. Ej, og så med den her frisyr, ikke? Lady Maker. Ej, shit, han er flot, hva'? Flot dreng. Altså, jeg vil prøve at score ham. Han hedder Cornelius. Ja, det kunne han faktisk godt. Ej, okay. Det her ligner han en 20-årig blandet med... Ja, det er, sådan, det er mærkeligt nu, fordi det er sådan 20-årigs ansigt blandet med en 8-årig drengs krop. Nå. Første dag i skolen. Altså, vi behøver slet ikke tage billeder af vores børn. Vi kan bare bruge dem her til familiealbummerne. Ja, det er virkelig smart. Ja, det er sygt smart. Flotte børn. Nå. Flotte børn for os. Flotte, det vil jeg bare lige sige. Ja. Jeg kan godt få børn med dig, har jeg fundet ud af. Ja. Så, jamen, vi skriver under på en kontrakt. Ja, det gør vi. Så er vi, det er den er godkendt jo. Var du også tilfreds? Nej, jeg er helt tilfreds. Jamen, det er godt at høre. Vi ligner prinser og prinsesser alle sammen. Nu er klokken jo også ved at være 7:30. Kan det virkelig passe, at der går mit ur forkert? Den er 7:30. Vi skal have noget mad. Vi skal have noget mad. Vi har noget kylling til overs, og vi har set en TikTok, hvor man simpelthen bruger sour cream and onion chips til at panere kyllingen. Det ser faktisk virkelig lækkert ud. Skal I lige have lov til at se lidt af det her? Jeg er ikke den bedste til sour cream and onion, men lad mig lige smage. Okay, det smager sygt godt. Sour cream and onion er nogle af de bedste chips, der findes. Hallo? Først skal vi lige lave en lille slice. Ja, ikke mere. Ja, super godt. Op i. Så. Og så et æg. Et æg. Og noget citronsaft her. Sådan der. Og så tog han jo alle mulige former for krydderier i, men der bruger vi bare... All around. Fordi det er alle mulige krydderier i. Præcis. Hold da op. Hold da op, Jasmin. Det er super. Nå, måske skal jeg bare gøre det med hænderne. Ja, gør det. Simpelthen æg, all around krydderier, citron. Det bliver spændende, det her. Så mangler vi bare at knuse nogle sour cream and onion chips. Lækker. Så er det blevet til meget stor småt. Jeg er så sulten, jeg kan ikke snakke. Det er blevet meget småt nu, og nu skal de her kyllinger simpelthen paneres. Det ser faktisk rimelig lækkert ud. Det er mærkeligt, det der. Det er mega lækkert. Altså, jeg ved med, at det kommer til at smage sindssygt godt. Det kommer til at smage voller godt. Ej, hvor er det flot. Så skal de bare få tyrestejs, og der skal jo meget olie til sådan noget. Ej, Jasmin, der er sådan noget krydderting på linsen. Ja. Det er super, så skal det bare varmes op. Og Mika, der er noget, du gerne vil sige til folk. Hvis olie lige pludselig brænder, hvad skal man så gøre? Det er så godt, du siger det. Der kan godt komme ild i olien, hvis olien bliver for varm. Og der er faktisk nogen, der kan finde på at hælde vand i, fordi de tænker, nu skal det jo slukkes. Men hvis du gør det, så brænder hele dit hus ned. I stedet, så fjern din grøde eller pande fra blusset og læg et låg på. Så dør flammerne. Og så dør du ikke. Præcis. Det bliver spændende det her. Jeg ved ikke om det her, altså jeg ved ikke hvordan det kommer til at gå. Pas nu på selv. Ikke tag den. Please ikke tag den. Wow. Det lyder lækkert. Ja, nu må vi se. Det der sker, det er simpelthen at de er helt sprøde og brune. Wow. Men de der kyllingefiléer vi har der, de er simpelthen for tykke, så de er helt rå indeni. Så måske skal vi lige skære dem over. Altså, i virkeligheden ser det helt lækre ud, ikke? Men det er bare ikke godt nok. Jeg tror, at enhver kok ville være skuffet over at se det her.
Okay. Det mangler lige lidt. Hvad har du så tænkt dig at gøre nu, Mika? Bare stege den ned i, eller hvad? Ja. Okay, spændende. Vi laver lidt vores freestyle. Ej, det ser da ikke helt dårligt ud. Den er rå. Ja, lidt. Lille madtip til jer. Kylling må ikke være rå. Du tager altså bare lidt de her, så får de bare lige noget af det der oliesmag her på den her side. Lidt random, det du har gang i. Ja, ja, men de skal bare have... De skal bare ikke være rå. Det er egentlig. De skal bare lige have 30 sekunder. Sandhedens time. Gad at vide, hvordan sour cream and onion smager på kylling. Skål. Skål. Okay, det er faktisk virkelig lækkert. Og den er sindssygt saftig, den her kylling. Vi har også lavet burgerboller til det her, så nu vil vi nok smide resten af kyllingen ind i en burger. Ketchup på underbollen, kylling på, mayonnaise på overbollen, agurk, tomat, salat, barbecue sauce på salaten. Og så er den egentlig klar. Undskyld mig, skal du ikke have syltet agurk? Det behøver jeg ikke. Det her det er faktisk en lidt mærkelig burger, men lad mig smage den. Er det godt? Vi skal seriøst begynde at lave flere crispy chicken hjemme lavet burger. Er det rigtigt? Hold nu op. Åh, ja. Okay, skal vi smage min sag her? 3, 2, 1. Har du husket barbecue? Men den er virkelig god. Ja, det er godt. Ej. Jeg kunne faktisk godt lide den der barbecue. Skål. Der er nogen der. Hej, Malu. Noget vi ikke har vist jer hernede, det er jo faktisk, at vi har lavet en lille slags hjemmebiograf. Her har vi faktisk været og set film flere dage nu. Vi har nemlig fået en rigtig god projektor. Som I kan se bag os. Vi har både set film med vores venner og familie hernede, og det fungerer altså rigtig godt, når man slukker alt lyset. Så skal I lige se. Det er set så hyggeligt det her, og så bare med vores nye sækkepuder. Er du klar til at slukke lyset, Jasmin? Ja. 3, 2, 1, kudu. Og vi har lavet slikskål klar. Lækkert. Så er vi klar til at se en serie, vi er i gang med at se, som hedder The Witcher. Der er udkommet sæson 3 nu. Den er ret god. Ja. Yeah. Vi har set Netflix nede i kælderen, og vi har helt glemt, at vi skal teste den her. Så det har vi tænkt os at gøre nu. Og det eneste, vi har, er den her. Og jeg er bange for, at man får sted, når man tænder. Jeg ved ikke, hvorfor du tror, man skulle få sted. Men der er jo batteri i den. Man skulle bruge en lighter, men vi har sådan en plasma-lighter. Det er sådan en, der kører på strøm. Ja, strøm! Du sagde det lige selv. Ja, den her kører på strøm. Det der kører jo ikke på strøm. Nu tænder jeg. Ej, jeg er bange. Se, Mika, du kan ikke. Jeg tror, ej, ikke dyb ned i. Okay, det virker. Okay, det har faktisk virkelig godt gået. High five. Det er så sjovt. Åh, man kan allerede mærke varmen lidt. Hvor er det hyggeligt. Ej, hvor den kan man skrue op og ned for den så? Nej, ses vi. Det kører bare sådan der. Så kører det sådan der i flere timer. Ej, det er jo sygt hyggeligt. Det er jo så flot. Ah, det er rart. Det er virkelig hyggeligt, hvis man sidder her og ser tv, at den bare kører om aftenen. Den er vi glade for. Er du glad for den, Jasmin? Jeg er meget glad for den. Prøv at vi bestilte den dag, og nu står den her. Og den virker og det hele. Godt køb. Og man kan vel slukke den. Den vil jeg bare gøre sådan her. Ja, der slukkede den ligesom. Det var lidt nederen. Yep. Jeg tror, vi siger godnat herfra. Herfra familien Lenne Schultz. Vi håber virkelig også, at I har haft en dejlig dag i dag. I har nok haft en lidt længere dag, end hvad vi har haft på den her video, fordi vi har måske... Fordi vores dag har kun været et kvarter lang cirka, fordi at I ser jer på et kvarter. Men faktisk i virkeligheden har det været længere end et kvarter, hvis I ikke vidste det. Wow. Ja, det er dybt. Vi håber virkelig, at I nød den her vlog. Den var virkelig anderledes, end hvad vi plejer at lave. Den har været meget chill. Den har været meget sådan, vi skal bare have en stille og rolig dag og tage med i den. Vi har basically kun været herhjemme, men det har været rigtig fint. Det har været rigtig dejligt. Så tusind tak, fordi I har set med i den her video. Husk at abonnere til vores YouTube-kanal, hvis I ikke allerede gør det. Og tusind tak for 170.000 abonnenter. Tusind tak. Vi ses på søndag kl. 10.